Mit navn er Günther Andreasen. Og jeg er en dværg. Fuck dig, dværg. Livet er hårdt, når du er en dværg. Især, når du er en dværg, som altid får tæsk. Altid skal strædes på, og altid skal være så ynkelig, åbenbart. Jeg har ikke nogen venner. Jeg er altid ensom. Jeg kender ikke rigtig nogen udover min værelseskammerat. Men jeg tror ikke, han kan lide mig. Men det er bare noget, jeg tror. Men i virkeligheden, så elsker jeg at danse tango. Det kender jeg ikke på grund af min højde, men jeg kan ikke bære en kvinde. Forresten, jeg er godt for damer. Jeg er ikke til mænd. Alle er håbefulde nogen. Jeg skal i byen nu, lille mand. Det er bare jer. Må jeg ikke komme med? Nej. Du skal fandme pisse, mand. Ej. Jeg elsker Ringens Herre. Men desværre er den på toppen på hylden, så den kan jeg ikke rigtig så godt nå. Og ringe til ham, yndlingsperson Gimli. Han er min helt. Men sådan er livet nu. Ingen kærlighed til os, der er dvæve. Hvad... Günther... Hvordan er det at være dvæv? Ja, jeg er ligesom en høj person. Men nogle andre har jeg det som om, at det er der meget lidt mindre. Selvom jeg er altid forbi min mor, jeg er lige så god som alle andre. Okay. Hvordan er det at være dværg, Günther? Ja, det er sådan lidt en win-win situation. Fordi at nogle gange, så kan vi få lov til at kigge op under pigernes nærdel. Men det er sjældent, men det sker jo. Og det synes jeg er en win-win situation. Det andet er så, jeg ikke til en protest. Hvad laver du, mand? Nej, jeg er ikke jomfru længere. Det skete i sidste uge. Jeg var nødt til at købe lortet. Jeg synes, han er også grimt nogle gange, altså. Okay. Hvad er du til lige ved at bo sammen med en blær? Kan du ikke se det på ham, altså? Han er jo klam. Mener med det? Han ser da meget mere ud, bare på miske udgave. Jeg er godt klar over, at alle går og banker ham. Og også mig. Det vil sige, at han ingen respekt for her er dig. Ikke ganske. Burde du ikke gøre det? Nej. Er du kristen? Nej. Hvad er du så? Fucking satanist, mand. Okay. For jeg er bare en dværg, som er sej.